Afdøde er Carsten Hansen, 45 år. Boede i ejendommen sammen med sin hustru Mona Hansen samt deres søn Emil. Min far skylder mig en del penge, men jeg tror, vi kan finde ud af noget. Der har vi jo sheriffen. Hvad skyldes æren? Der tommer det Helsingør Politi. Bare kald mig Lars. Borgmester Lars Buchs fingeraftryk. Ja. Vi skal lige fikse noget. Altså hvad? Altså hvad tænker I på? Hvordan tror du ikke far har det? Hvis jeg fornemmer den mindste moderen, så bliver en af jer ekspederet til hele året. Vi skal have fat i den her Flemming. Hvad? Giver du morgenkaffe? Så giver jeg slik fladfisk.